Jeg er nået derud til, hvor at jeg er for utålmodig til at vente med at begynde på det her walk-in closet. Det var egentlig planen, at vi ville vente måneden ud til at begynde herinde, fordi at vi ville købe en slagbordmaskine. Og i den her måned gider vi ikke at bruge flere penge. Men vi har én væg, der sagtens kan bores i med en almindelig bordmaskine. Så den tænker jeg, at jeg vil begynde at bore i dag. og sætte noget af walk-in-closet op. Den her væg skal være en ren bøjlevæg, så der kan hænge jakker og kjoler eventuelt også. Jeg kan selvfølgelig aldrig huske, hvad det er for et bord, jeg plejer at bruge til de ravplugs, vi har. Så nu starter jeg med det mindste, og så skal jeg sikkert bruge det, der er lidt tykkere bagefter. Det var så mit rigtige bord! Så er den ene del af walk-in closet færdig. Så indtil næste måned må jeg også lige vente med at få sat resten op herinde. Men det her er en start, synes jeg, og det ser skide godt ud. Så i dag bliver lidt mere hektisk. Jeg har aftalt med min far, at han kommer forbi og hjælper med at sætte resten af skabet op. Og inden da får vi lige besøg af nogle andre, og efter min far har været her, får vi lige besøg af nogle andre. Har I købt kage? Nej. Men der er frugt. Wow! Den gik ud af den der! Hvor er det fint! Walk-in closet er lige blevet sat på standby midlertidigt, da vi har fundet ud af, at den sidste væg er utrolig blød. Og vi havde ikke nogen ravplugs, der duede til den her væg, så det bliver vi nødt til at anskaffe, før vi kan bore resten op. Der er sat hylder op øverst på den her side, og der er bøjlestænger og hylder. Og skuffer. Og så på trods af, at det her rum er målt 100% op med IKEA's tegneprogram, var der ikke plads til den sidste skinne. Så i stedet for at sætte en skinne op, har jeg banket de her hylder på plads, hvilket har resulteret i, at jeg har skrællet tapeten af. Men det var ligesom den eneste måde, jeg kunne få hylderne til at passe. Og jeg gider ikke gå på kompromis, når jeg har bestilt det her, så nu er det sådan her, det bliver. Jeg har lige prøvet lychee fra dåse, og det føles ulovligt. Det ligner rå kylling, og har egentlig også samme konsistens, men det smager virkelig godt. Det føles bare så forkert og så tyk. I mean, look at it. Looks so gross. Hvem kigger på det her og tænker, lychee, hvorfor? Anyway, min far kommer forbi i morgen og hjælper med at sætte resten af hylderne op. Men der er nogle hylder inde i hjørnet af skabet, jeg lige skal have sat op først. Så det tænker jeg lige, at jeg gør i dag. Hvilket vil sige, at jeg lige skal rykke alt det her ud af skabet. Det bliver lidt svært at komme til. Målene, jeg havde designet det her walk-in closet efter, stemte på IKEA's hjemmeside, når man sidder og designer de her skabe. Men da jeg så fik det hjem, passede målene ikke. Så den sidste af de der skinner kunne vi simpelthen ikke sætte op på væggen, for der er ikke plads nok til at hæfte hylderne på hver sin skinne herinde. Men der var plads til, at man kunne banke dem fast i væggen,
Så de ligesom sidder i spænd, og så kan vi lave nogle små tynde lister, som vi kan sætte nedenunder, sådan så der er noget, der ligesom støtter dem inde i hjørnet. Og som udgangspunkt er det ikke noget, der gør mig noget. Det er super grimt, men fordi at det er inde i hjørnet af skabet, så er det jo ikke rigtig noget, man ser. Det eneste problem er jo bare, at når vi en dag flytter herfra, så skal det laves. Men det tænker jeg heller ikke er i den nærmeste fremtid, så derfor så gør det mig egentlig ikke så meget. Anyway, nu rydder jeg lige ud i det her skab, og så vil jeg banke resten af hylderne på plads. Jeg har min hammer, og jeg har et vatterpas, så nu skal jeg bare have banket hylderne på plads hele vejen opad her. Så vil sige, det er heller ikke nemt at sætte det her op, når væggen er pisse skæv. Så har jeg banket de sidste to i. Ikke at det sidder lige eller noget, men nu er jeg pænt træt af de her hylder, så nu er det bare sådan, de sidder. Væggen, den er super grim, men lige så snart, at vi får sat nogle lister på, og får sat resten af skabet op, og får sat nogle ting ind på hylderne, så tror jeg ikke, det gør så meget. Nu gider jeg ikke være herinde mere. Der er ingen vind fra vinduet, som når ind i det her skab. Der er ingen ventilation herinde, så det føles lidt som om, at jeg er en sauna lige nu. Hvad fanden, mand? Det er ikke det samme væg. Jamen, det var da tak, fordi jeg måtte komme forbi. Jeg har ikke taget sovebordmaskinen med. Nå, det var så meningen, at vi skulle have sat resten af skabet op i dag. Men vi fandt ud af, at det er ikke hele væggen, der er blød. Det er specifikt i hjørnet her, som er blød i væggen. Men resten af den er betonvæg, ligesom resten. Og min far, han havde selvfølgelig ikke taget slagbordmaskinen med, som vi har boret i betonvæggen med de andre gange. Fordi at vi jo ikke tænkte, at den skulle bruges. Så det må vente igen. Til gengæld fik vi sat lister under alle hylderne her i hjørnet, sådan så at de er understøttet af noget nu, når der mangler en skinne over i hjørnet her. De skal lige tørre i 24 timer, før at vi kan stille noget på hylderne, men det gør egentlig heller ikke så meget, da alt vores ekstra tøj alligevel bare står i en masse poser rundt omkring i værelset. Så ja, så det er lige udskudt lidt igen. Dagen er endelig kommet, hvor min far kommer igen og hjælper med at sætte resten af skabet op. Fingers crossed, at vi faktisk bliver færdige i dag. I går der brugte jeg lige lidt tid på at male de der lister, som vi satte op sidste gang under hylderne her. Vi har bare malet dem hvide, sådan så de ligesom blender ind med resten. Og det er den samme farve hvid, som vi har på væggen. Så det er så tæt på som muligt. Var der ikke noget af det andet, der var faldet ned? Nej, du sidder meget godt. Ja, og den der op, den ser ud som om, den har spredt skrevet lidt. Åh, de sidder med mig fast. Det er noget god klister. Ja. Jeg vaskede tøj i går. Også mig. Også dig? Ja. Hakker. Jamen kan I godt have grøntsager derinde? Ja. Hvorfor vil Niels have champignon derinde? Du synes ikke selv, det er mærkeligt? Hakker, hakker. Skal jeg hakker, hakker? Vi har langt om længe fået købt de sidste ting til vores walk-in closet. Så i dag, der tager vi al indmaden ud, som vi nu har lagt herinde, ikke så pænt. Rydder lige op, sætter de sidste ting på plads og sorterer fuldstændig pænt ud i skabet, så det står snorlige. Ikke os? Nej. Vi har lige købt nogle flere bøjler, og vi har købt nogle hylder til at sætte sko på. Så jeg tænker lidt, at vi skal have taget alt ud, og så sat resten på plads. Sæt i gang! Nogen vil måske mene, at vi har meget tøj.
Men der siger jeg bare, man kan aldrig få for meget. Hejsa. På trods af, at det bare var i går, at vi filmede resten af skabet her, så har jeg fået pandehår i mellemtiden. Det var bare sådan en lille spontan beslutning, ligesom alle mine andre valg om mit hår. Anyway, vi er blevet færdige med skabet. Alt er blevet farvesorteret i vores skab, så det ser rigtig nydeligt ud. Når vi åbner døren til skabet her, så har vi vores indkøbsnet, og vi har nogle tote bags til, når vi skal ud og shoppe. Og så kommer man ellers ind i det her lille rum, hvor vi har vores sko stående hernede, mest mine. Så har vi Niels jakker hængende her, og i forlængelse mine jakker. Ovenover der har vi mine højhælede sko og alle mine sommersko, og så har vi en masse hatte og nogle rygsæk. Så ryger vi videre herover, hvor vi har min afdeling, kan man godt sige. Vi har alle mine toppe og t-shirt sorteret her i farvesortering også. Og så har vi alle mine bukser, jeans i forskellige farver her også. Og så har vi ellers mine svætre og hoodies og hvad der ellers lige findes i den kategori. Herover der har jeg nogle bælter, nederdele, shorts liggende hernede, kjoler. Og noget træningstøj her, og så har jeg alt mit nattøj liggende her opover. Og så har jeg alle mine bøjlehængende ting hængende her i farvesortering igen. Og så rykker vi videre, hvor vi har alle Niels skjorter og blæser også farvesorteret. Hans t-shirts og bukser og sådan noget er ikke farvesorteret, men det er okay. Det er okay. Det ser også fint ud herovre. Så der har han ligesom sit lille hjørne her. Ovenover der har vi Niels motorcykelhjelm, en makeup kasse, en kuffert fyldt med tasker, og så har vi noget filmudstyr liggende herop. Det blev vores walk-in closet her, og så har vi selvfølgelig bare mit gamle gulvtæppe liggende der, som jeg for nylig har spildt en masse neglelak på, så vi har gemt den grimme del under skoene, så man ikke helt kan se det. Så det blev altså super fint herinde, så det var egentlig det for den her video. Den har taget rigtig lang tid at lave, og nu er vi ligesom kommet et step nærmere på at være færdige med lejligheden, så det er super dejligt. Så indtil videre er der en lille pause igen, så tak fordi I gider se med, og jeg håber I har tålmodighed til at vente til næste episode i lejligheden.